sidst i Boom Studios Power Rangers hæfte nummer 3. Det er episode 3, fordi jeg har lavet prologen nummer 0, 1'eren og 2'eren. Rigtig, rigtig fed artwork af, Jamal Campbell, og han er lavet til issue 3 cover. Rigtig fed. Og her ser vi så i Bandoras palads, hvor at Goldar, han er fanget, fordi han har fejlet. Men Goldar tror aldrig, at Rita vil have ham tilbage i sin side igen, fordi han har gjort nogle dumme ting, eller det tror han. Han har fejlet, han har ikke gjort, hvad Rita har sagt. At Tommy ligger der, og så finder ud af, at hendes mor er faktisk Rita Repulsa. Og så får han et chok der, og så at hun siger, at jeg er den eneste, der elsker dig. Dragon Sword er aktiv, og så bliver de nødt til at morfe. Så er det morfetid, og så ser vi Dragon Sword Sabletooth Tiger. Og så bliver de til Vandal Ranger. For ved du hvad det var? Det var endnu en hallucination, eller en drøm, kan man sige. For han vågner igen, hvor man skal helbrede eller se hvad der er galt. Og så drømmen fortæller han så, at han har set, at Dragonsword vil angribe Command-centeret. Hvor at Zack og Kimberly og Jason, de snakker lidt frem og tilbage, og hvor meget de kan stole på Tommy. Og fordi han er jo stadig ret ny på det tidspunkt. At de er tilbage i Command-centeret, men og ser Jason, den røde Rangers energisource, den er helt, som den skal være. Men Tommys energisource, som de har tjekket, er helt fractured, helt ødelagt. Dragon Sword er aktiv, og han er der ikke. Og så ligesom om man tænker, åh nej. Er det min drøm gået i opfyldelse? Og så finder vi så ud af, at den er aktiv, men ikke hvad som helst. Den er aktiv, fordi Scorpina kan styre den med den falske Dragon Dagger med Green Chaos Crystal. Den er lavet af Goni Montes med den lyserøde Ranger. Hun står ovenpå den. Så her har vi en lyserød Ranger cover version, eller issue 3. Rigtig, rigtig nice, hvis I kan se det. Det er både med hendes pil og hendes bue, og så inkluderer det med en power coin. Sådan er her. Rigtig fed, hvor Ranger kigger til venstre eller højre. Jeg tror, det er venstre for min side. Rigtig fed. Og så har vi David Rubin i show 3, hvor han kommer i guld og hvid med Dragon Sword. Rigtig, rigtig fed. Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Mantis crew. Ja, så er vi tilbage i Mighty Morphin Power Rangers fra Boom Studio Volume 1. Og der skal vi i gang med tredje afsnit. Og det bladrer jeg videre, og så fortæller jeg så senere inde i bladet, hvad der foregår, så I kan få et lille overview, hvad vi har gået igennem i den sidste video. Så lad os gå i gang. En ting vil jeg også gerne sige, at jeg måske har glemt. Jeg har glemt at vise denne her cover fra Goni Montes issue 0 second print cover. Jeg tror ikke, jeg har vist at den allerførste video, hvor det er faktisk Rita, der holder en grønne hjelm. Jeg tror, jeg har kommet til at uheldigt at skippe den. Så det var ikke så godt. Det opdagede jeg lige på en af mine videoer, at jeg ikke har fået den her med i issue 0, afsnit 0. Så nu er den med. Så er vi endelig kommet her til, hvor vi ser kapitel 3 fra James Campbell cover til hæfte nummer 3 cover.
Og her ser vi så fangestedet i Badoras palads, Månepaladset, hvor man ser Babu og som jeg aldrig kan huske, i hvert fald ikke findes der, fordi det er ham, der laver lærmen, men jeg kan ikke huske, han hedder Babu, og det er Babu og Finster. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Men her har vi Goldar, rigtig nice, som vi godt kan huske, hvor at Tommy har faldt om i kommandcenteret, og så vågner han igen, hvor man ser hans mor sige nogle ting, hvor at han og hun ved også, at han er Rangers sammen med hans venner, og hvor hun ved det fra, og finder ud af, det er faktisk Rita Repulsa, puha. Og så løber han væk, og så bliver hun cuttet op på Tommy, og så vågner han igen, får et chok, og så siger, at Tommy, er du okay, hvorfor vi ikke kan stole på dig, og du skal bare sige, hvad der er, og skal vi hente noget vand til dig, og sådan nogle forskellige ting. Og så ender det så med, at man ser ind på paladset igen hos Rita, at de er i gang med at lave det Green Chaos Ring, eller Crystal, hvor at den er færdig, og de slæber jo en lærmand, som er vist defekt, og smider ham ned i en gryde, og går i gang med at omformulere ham til den grønne dagger, Green Dagger, Dragon Dagger, en falsk en. Og så kommer vi tilbage til kommandcenteret, hvor vi ser, at han er på så et hospitalsbord-agtigt sygebord, hvor han snakker lidt med Trini om lidt forskellige ting, og at er du okay, og sådan ting. Og så hører man hurtigt, at der sker noget udenfor, og siger bum, trum, trum. Og så går Tommy og Trini ud sammen med Alpha, og så kommer der stor morbrok, som jeg sagde før, og Dragon Sword er aktiv, og de forstår ikke rigtigt, så de transformerer til Power Rangers'ne. Dragon Sword og Sabeltan Tiger, og så prøver de at kæmpe imod Dragon Sword. Det bliver lidt umuligt, men Tommy kan ikke tilkalde den, fordi den gider ikke adlyd. Så prøver den gule ranger at tilkalde sin sword, Sabeltan Tiger sorten. Og så er hun transporteret ind i den og kæmper bravt efter Dragon Sword, og så lidt for lidt, men han prøver at tilkalde med sin fløjte. Og sådan det, men det hjælper ikke. Og så går Dragon Sword i flæsket på ham, og han siger ah. Og her ser vi også, han drømmer igen. Og det er ikke så godt, fordi han har haft to drømme i en. Det kender jeg, har jeg prøvet før. Og så ser man Trini og siger, er du okay? Og så ser, kommer man så ind til en diner, en sådan en hygge, hvor man drikker og spiser, og fortæller om vi skal stole på den grønne ranger, for han er ny. Og de spekulerer, om de skal eller ikke skal, og den ene siger, jo, vi skal stole på ham, vi skal give ham en chance. Og så har Billy i gang med at lave en blå kommunikatorur, som man godt kan se der, eller en grøn kommunikatorur til ham, som han er i gang med at lave. Og så finder man så ud af, at Rød Ranger Jason, hans energi, power grid energi, er helt okay, mens den grønne rangers power energi er helt ødelagt, fractured, og det er ikke så godt, og de ville gå til sagen, hvad det kan være. Og så snakker de lidt mere om nogle ting indgående, om de kan stole på ham, og han har nogle ting, hvor han siger, at han har haft nogle hallucinationer med, at han hører Rita bag sig og alt muligt, og at det er vigtigt, at vi skal stole på den grønne ranger Tommy og gøre nogle ting og finde ud af det. Og så ser man på kuglen, at Dragon Sword er aktiv, og så siger han, nu er min drøm gået i opfyldelse. Og så ser vi så her, at den er op i aktiv, fordi at Scorpina har den falske Dragon Dagger med det grønne Chaos Crystal, og man ser så nogle par på et båd,
Og så ser man en skygge af Dragon Sword lysende op og være hejse op fra vandet. Og jeg håber, at skibet ikke bliver sunket ned eller noget som helst. Så ser vi også en af issuerne, som jeg også viste før. Det er faktisk langt til siden, da jeg lavede den sidste video, men nu havde jeg lige lyst til at gøre det igen. At her ser vi Kimberly, der lyser Ranger, står på sin pterodactyl sword. Og her har vi så den lyserøde Ranger på figurcover, hvor man får, eller hvor man ser den lyserøde figur med hendes bue og pil og hans coin, og den kan lave flip up action. Så rigtig, rigtig fed. Og så ser vi, og det er jo David Ryan Robinson, der har lavet den. Og så har vi Tola Lotte, som har lavet issue 3 fjende variant cover. Og det er Scorpina, rigtig, rigtig flot lavet, synes jeg, hvor hun sidder på en stol med sin våben i hånden. Og så har vi så Sanford Green issue 3 variant cover, som, hvor vi ser rangerne, de kigger til højre og ser, at måske der foregår et eller andet rigtig fed tegning. Og her har vi så David Robin, som har lavet issue 3 variant cover med guld og hvid Dragon Sword, der er i gang med at kæmpe. Jeg kan ikke rigtig se lige, Jørgen, hvem det er, de kæmper imod, men det ligner måske, ja, det ved jeg ikke. Så det var det. Og jeg vil sige tak, fordi I så den her video. Husk at like og følg mig, så I kan blive del af What You Mean Screw, til vi ses igen. Hej hej, folkens.